I sommeren 2009 aflagde Anima uanmeldt besøg på en række tilfældigt udvalgte rævefarme i Danmark for at få et sandfærdigt billede af de forhold, rævene lever under. Hvad vi så var et dystert billede af en industri, der betegner sig selv som en af verdens bedste med hensyn til dyrevelfærd. Men bag facaden lever rævene en trist tilværelse, hvor misrøgt og frustration snarere reglen end undtagelsen. Stereotyp adfærd er også meget udbredt. Man ser det på alle farme. Frataget muligheden for enhver form for naturlig adfærd og stimuli, udfører rævene det samme monotone bevægelsesmønster om og om igen. Ræve med afbidte lemmer, for eksempel ører, haler og ben, blev også hurtigt et almindeligt syn. Det vi så på farmene var ikke isoleret tilfælde, men en nødvendig del af en industri, der holder vilde dyr indespærret hele deres liv. I foråret 2009 vedtog Folketinget et etisk forbud mod ræveavl på den baggrund, at man aldrig ville kunne give rævene forhold, der er gode nok til at tilgodese deres mest basale behov. Avlerne er imidlertid blevet givet en udfasningstid på 15 år, hvilket betyder, at flere 100.000 ræve skal lide i 15 år endnu. Disse ræve vil leve i små buer. De vil udføre stereotyp adfærd. Nogle vil spise deres egne unger, og alle vil blive aflivet med strøm, der fremkalder et hjerteanfald. Mener vi virkelig, at dette er acceptabelt, når alle er enige om, at ræveavl er en grundlæggende uetisk industri, der hører fortiden til?